Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Rieger. Her er vi fat i en rigtig lækker skindstøvle, lavet i sort glat skind i et meget, meget blødt materiale. Den vejer næsten ingenting. Sålen er simpelthen lavet så let som muligt, og meget, meget fleksibel og blød. Hælen er ikke særlig høj, og ret nem at gå på og give efter hver gang man går. Der er nogle gode detaljer ved den her støvle. Der er blandt andet en pyntet lynlås herude, der lige giver den lidt mere kant, og så er den sådan lidt krøllet heroppe i skaften, så den falder lidt ned. Den rummer godt over vristen og her omkring anklen. Lynlås på indersiden af støvlen, og dejligt blødt mikrofiberfor her indvendigt. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.